Selamünaleyküm. Selam. Salam. Selam. Biz çoktan demiştik, anamla birlikte sual cevap edeceğiz. Siz de meraklı sorularınızı verin, biz de bazılarını seçeceğiz ve cevaplayacağız. Ve sonunda oturabildik ve bugün anama sual vereceğim, sizin sorularınız ve anam cevaplayacak. Vi skal stille dig nogle spørgsmål, som du skal svare på. Ja. Ve anama önceden dememişim hangi sorulardı. Jeg har ikke sagt til dig, hvilke spørgsmål Nej. det er. Nej. Skal vi starte? Başla. Okay, første spørgsmål. İlk svar. İlk defa Azerbaycan diyende tanıdı. Havde du kendskab til Azerbaycan inden? Nej, overhovedet ikke. Vidste du, hvad det var? Ja, men ikke hvor det lå. Men du vidste godt, det var et land. Næste spørgsmål. Azerbaycan ve Azerbaycanlıları necə təsvir edirdi, amma nə gördün? Hvad havde du forestillet dig om Azerbaycan, og modsvarede det, du oplevede? Det er så 2 spørgsmål i et. Jamen, jeg kan jo ikke forestille mig noget, når jeg ikke aner, hvad det var for noget. Nej. Vel, ikke andet, at det var nok sådan noget som Tyrkiet. Agtigt. Nå ja, men når du så kom derned, næste spørgsmål der, når du så kom derned, Azerbaycan hakkında ve Azerbaycan milletinden fikirleri nedir? Hvad synes du så om Azerbaycan og folkefærd? Jamen, for mig, som kommer over nordfra, der minder det meget om, alle sydlandske lande minder meget om hinanden. Når du sidder i en bil og kører gennem landskabet, så er det meget anderledes end Danmark. Folkefærd i Aserbajdsjan er noget mere afslappet, end det er i Danmark. Man har god tid i Aserbajdsjan. Ja, det er når nogen siger, jeg kommer lige om 5 minutter. Yes. Så går der en halv time. Ja. Man får ikke så meget stress, som man for eksempel gør i Danmark. Nej, dem der bor der gør ikke. Men for os er det jo mega stressende. Ja, altså man er helt rundt så der skal vente så længe på alting. Ja. Adet ananelerinden en çok hangisi beğenirsin? Hvilke skikke eller traditioner kan du godt lide i Azerbaijan? Jeg kan godt lide, at man er samlet så mange i familien. At man kommer hinanden så meget ved. Og hvis ikke familien den er stor nok, så kommer venner og naboer og genboer. Det vil aldrig ske i Danmark. Man passer mere på hinanden i Azerbaijan for eksempel end i Danmark. Kommer hinanden mere ved. Kudüs'le ilk tanışlığı ve Müslüman olması onu çok mu tecrübelendirdi? Hvad synes du om, at din datter havde mødt en, som var muslim? Hvad jeg synes om det nu? Nej, på det tidspunkt tror jeg. For der står altså fra første møde. Jeg tænker nogenlunde, at jeg havde det på samme måde, som de må have haft i Aserbajdsjan, da de fik at vide, at deres muslimske søn havde fundet en kristen pige. Det var meget mærkeligt. Mærkeligt, ja. Man vidste ikke, hvad det var. Eller Nej. man skulle ikke være Og egentlig lidt bange for det. For hvad der er forskelligt. Ja. Med forskelligheder. Ja. Det er altså det ukendte, der er lidt Det skræmmende. ja. En gelbe gelen Azerbaycan adeti ve ilk reaksiyon nece olur? Mest underlige skik. Og hvad var din første reaktion, hvis du kan huske det? En underlig skik. Jamen, det er ikke en... Jo, det er jo en skik. Skik eller tradition? Ja, men en skik. Der var i hvert fald om at grine. Første gang vi kom op til lejligheden. Jeg tror, der stod 45 på sko ude på opgangen. Det har jeg aldrig set før. Var det eller i Azerbaijan? Ja. Jeg tænkte,
Holy moly, var alle de mennesker henne. Azerbaycan mətbəxindən milli yeməkləri və şinyatlarından hansı en çok sevir? Hvad er din favorit madret og bagværk i Azerbaijan? Ja, min favorit spise. Mm. Ja. Okay, bestem. Er det donner? Ja, Ja, donner. med vinblad. Med vinblade, ja. Ikke dem med kål. Nej, Nej. nej. Mm. Vinblade. Med ris indeni, eller kød indeni, Ja. ikke? Og så med hvidløgsstiv til yoghurtagtigt noget. Og brød til. Og højt til. Mm. Bagværk. Mm. Er det dit absolut favorit? Ja, det tror jeg. Og så kommer Peraski på anden pladsen? Ja, det gør det. Ja, det er nummer 2. Bagværk. Ja. Jeg vil ikke sige, at jeg har nogle favoritter, for det er vinende sødt. Og det er meget anderledes end... altså, så skal det være en mild baklava. Mm. Det kan jeg godt lide. Men tænker du ikke mest på de tyrkiske baklava, der er sådan helt... de svømmer i sukker næsten? Nej, det behøver det ikke være. Altså, den du laver for eksempel, den er jo fantastisk. Jamen det er da derfor, den er Azerbaijan. Det er ikke den tyrkiske. Nå, men så kan jeg godt lide den. Ja, okay så. Er det favoritten? Ja. Nece böyle cavan ve güzel kalıp. Hvordan holder du dig så ung og smuk?